og velkommen til endnu en episode af Mad med Madsen. I dag der prøver vi lidt noget nyt. Vi laver en brunch episode, så vi har nogle forslag til hvad man kan lave, hvis man lige vil forkæle sig selv eller familien. Men Rasmus, vil du ikke lige med din sprøde morgenstemme forklare, hvad det er vi skal lave i dag? Jo, i dag der skal vi lave nogle små æggemuffins, og så laver vi amerikanske pandekager, og så rester vi lidt brød dertil. Det bliver pivgodt. Yes. Rasmus, hvad er det? Vi skal lave mad. Det var godt. Den filmer sgu stadig. Det er sindssygt, hva'? Mad med Madsen. Mad med Madsen. Rasmus, hvad laver du? Lige vaske fingre. Det vi starter med i dag, det er at lave vores æggemuffins. Og det gør vi, fordi de skal lige have cirka 20 minutter i ovnen. Så den tid kan vi selvfølgelig bruge på at lave vores pandekager med. Det første vi gør, det er at tage sådan et stykke bacon her, og så lægge det langs kanten nede i vores muffinform. Så tager vi vores fyld, og vi har jo så valgt, at det skal være lidt løg og lidt skinke og lidt ost. Der kan man så også selv tilføje andre ting, f.eks. lidt tomat, hvis man har lyst til det. Det putter vi ned i bunden af den her baconring. Og så tager vi til sidst et æg og slår ud over. En anden variation af det her, det er, at vi på samme vis tager vores bacon, løg, skinke og ost og putter ned i vores muffinform. Men så har vi lige taget vores æg og rørt dem lidt sammen med lidt salt og peber. Det kan være en god idé, hvis man har en lidt mindre muffinform, hvor der ikke kan være et helt æg i. Så er det en god måde at få det til at være der i, samtidig med at det giver lidt en anden smagsoplevelse, fordi ægget er rørt sammen på den måde. Det er selvfølgelig også lige vigtigt at sige, at jeg tilføjede salt og peber på de andre herovre, da jeg havde slået ægget ud, så drysser jeg til sidst med salt og peber, for at det fik noget smag. Så er vi klar til at begynde på pandekagerne her. Det første vi gør, det er lige at blande alle de tørre ingredienser. Så vi har mel, bagepulver, sukker, salt og vaniljesukker. Så har vi fået rørt alle de tørre ingredienser her sammen, og så skal vi gøre de våde ingredienser klar. Herover der blander vi mælk, æg og kernemælk. Så har vi blandet de våde ingredienser her og de tørre ingredienser her. Så skal vi hælde en lille smule af den her mælkeblanding over i melen over. Og så pisker vi det glat. Og så når det er helt glat, helt uden klumper, så tilføjer vi resten af mælk. Så når vi har fået pisket det ordentligt sammen, så tilføjer vi den smeltede smør her. Så er vi klar til at få de her pandekager på panden. Og der, når vi laver amerikanske pandekager, så vil vi godt have dem en lille smule tykkere, og så lidt mindre end normale pandekager. Vi hælder dem lige stille ud og forsøger at lave dem gode tykke. Så hvis man vil have dem lidt ekstra tykke, så kan man forsøge simpelthen, når det nederst lige er der lige skabt en skorpe, kan man sige, når det lige har fået lidt varme, så kan man godt hælde en lille smule mere dej ovenpå. Right, så godt. Tak for det. Det er sådan. Ej, jeg synes det er rigtig hyggeligt at sidde her og nyde et godt måltid her oppe i formiddagen. Så hvis man har tiden til det, så er det bestemt det værd at bage lidt for familien. Jeg er helt enig. Det er sjovt og hygge os med at lave det. Hvis I har så nyt video, så må I bare give os et like, hvis I godt om videoen. Og hvis I vil se mere, så uploader vi en video hver fredag kl. 5. Så kan I abonnere på vores kanal.
Og ligeledes, så hvis I har nogle forslag til noget, vi kan lave, eller nogle spørgsmål, så må I meget gerne skrive dem i kommentarerne nedenunder, så skal vi nok vende tilbage til jer. Men tak for i dag. Vi ses om en uge.